Hvordan fungerer det at være indsamler for projekt Dåseringe? Som indsamler for projekt Dåseringe hjælper du os med at samle dåseringe fra dit netværk. Vi tager imod ringe, der ikke er magnetiske. Vi tager kun imod dåseringe fra øl- og sodavandsdåser. Som indsamler koordinerer du med de andre lokale nær dig. Dem kan du se på vores hjemmeside eller med den nærmeste Inner Wheel Club om, hvordan dåseringene skal transporteres til vores lager i Skanderborg. Med stort engagement fra vores frivillige i Danmark, Sverige og Norge samler vi dåseringe ind. Værdien af de vejede indsamlede dåseringe giver et beløb ved salg. De penge bliver doneret personligt af os til hospitalet i Chiang Mai. Vil du hjælpe? Tilmeld dig som indsamler på dåseringe.dk og vær med til at gøre en kæmpe forskel.